Inden for LR, så er der det, der hedder en parallelkobling af modstanden. Så hvis man forestiller sig, at man har to modstand i sit kredsløb, som er sat parallelt på den måde der, så skal det altså kunne erstattes med et enkelt modstand, der hedder erstatningsresistansen. Og den sammenhæng, der er givet matematisk set, ser ud på den måde der, og det skal vi altså bevise nu. Og det vil sige, at vi starter med at lave to kredsløb, der svarer til hinanden. Det ene kredsløb, det er bare den med erstatningsresistansen der, ser sådan der ud, hvor her har vi spændingsforskel U over den, og så har vi vores strømstyrke, der går igennem den. Det andet diagram, ser ud på den måde der, hvor vi har R1 der, og vi har R2 der, udgang her, så kommer strømmen i og kører der, og her har vi så spændingsforskellen U over den, spændingsforskellen U over der. Så er det udgangspunkt i Kirchhoffs første lov for strømstyrker. Her deler strømmen sig op i to på den måde der. Så vi har altså til at starte med, at I er lige med I1 plus I2. Det er Kirchhoffs første lov for strømstyrker, vi har der. Og så ved vi, at der er her at tale om modstanden. Og modstanden opfylder jo Ohms første lov for en resistor. For eksempel for den ene, der gælder U er lige med R1 gange I1. U er lige med R2 gange I2. Det betyder jo også, at I1 er lige med U divideret med R1. Eller at I2 er lige med U divideret med R2. Og nu kan vi jo så tage de der to strømstyrker og sætte ind i vores formel her. Så har vi altså U divideret med R1 plus U divideret med R2. Det er den derfra. Og hvad med den der? Jamen her har vi jo Ohms første lov for en resistor. Vi kan jo se, at U er lige med R erstatning gange I. Det vil sige, at I er simpelthen lige med U divideret med R erstatning. Det kommer så fra den der. Så det der sætter vi ind her. Og nu er vi altså næsten færdige. Nu skal vi bare komme derfra og dertil. Det næste vi gør, det er, at vi kan ligesom indføre U, det tal der. Og så kan vi sætte U uden for en parentes. Sætter U derned, og så får vi altså sådan der. Her kan vi sætte U uden for en parentes, og så har vi 1 divideret med R1 plus 1 divideret med R2. Og så til sidst er der bare at dividere U væk på begge sider, og hvad står der tilbage? Så der står der tilbage. Hvis man forestiller sig, at der var flere modstanden sat parallelt, så er det jo i princippet bare at se ud på den måde her. Erstatningsresistansen har vi der, så plusser man bare derhen af. Lad os for eksempel sige, at der er 3 for eksempel, så er det sådan derude. Og så kan vi lige nævne herude bevis, at hvis der kun er to modstande sat parallelt, for eksempel ligesom deroppe, så kan man også matematisk reducere det til på den måde her. Det nævner vi lige uden bevis. Men der gælder ikke en tilsvarende formel, for hvis der var 3, så må man ikke behøve at blande ind i det der. Det er den der, der matematisk ikke fik løn med den der. Men det der, det er den bedste huskemål, bare den der. Men altså, det var altså beviset for erstatningsresistent for parallelkobling inden for ellærer. Videoen er slut.